Vagabond gør min hverdag smartere og lidt sjovere, og nu skal jeg fortælle dig hvorfor. Vagabond laver super fede sko til både damer og mænd. Lækre detaljer. Læg mærke til sålen, former og farver. Vagabond laver super fed kvalitet med lækre bløde såler og et super lækkert materiale, enten i skind, ruskind eller nubuk. Vagabond har fingeren på pulsen og kender tidens trend. Hvis du vil have en fed sko i en god kvalitet til en god pris, så er det Vagabond, du skal vælge.